Hvorfor skal lederskab være filosofisk? Hvad har filosofi at gøre med lederskab? Alt. For filosofi er det mest praktiske, der findes. Filosofi skaber klarhed ved at gøre begreber tydelige. Filosofi skaber håndgribelighed, jordnærhed ved at gøre værdier levende i organisationen. Filosofi skaber indsigt og indføling ved at gøre den anden synlig for os. Og forudsætningen for det hele, det skyldes, at filosofien tvinger os til at forholde os til os selv, til at finde ud af, hvem vi er, og til at finde ud af, hvem vi vil være. I filosofien er der idékraft. Det er derfra, at begrebet idé kommer, og det er derfra, idéerne kommer. Innovation er ofte bare gadgets. Idéer forvandler organisationer, menneskelige relationer, måder at tænke på, måder at se på. Filosofien er en opmærksomhedspraksis. Den lærer en at forstå, hvorfor man gør det, man gør, og hvorfor man siger det, man siger. Den lærer en at lytte til andre mennesker. Den lærer en at leve sig ind i andre mennesker. Den lærer en at forstå, hvad man vil den anden, og om man har ret til at ville den anden noget. Og en leder er et menneske, der skal have ret til at ville den anden noget, fordi lederen faktisk vil den anden og fællesskabet noget. For det er også det, filosofien handler om. Den handler om, hvad et fællesskab er, hvordan vi skaber det, hvordan vi former det. Så i lyset af det filosofiske lederskab, vil den leder, som påtager sig det arbejde, som filosofien indebærer med sig selv, at kunne forvandle sin organisation, at kunne agere i et globalt, forvirret, under evig forvandling eksisterende landskab, at kunne tage klare, tydelige og betydningsfulde beslutninger, at kunne se fremad, at have klarsyn, at kunne overskue, at ture og have handlekraft. Det, som vi tilbyder jer, det er et uddannelsesprogram. Det findes i forskellige moduler. Det første er en række videoer, små videoer, som behandler værdier, dyder, relationsbegreber. Det kan være en værdi som retfærdighed, det kan være et relationsbegreb som anerkendelse, det kan være en dyd som mål. Vi laver samtidig versionerede udgaver af disse videoer, der passer til de problemer og udfordringer, som jeres organisation er stillet overfor. Vi leverer et skriftligt materiale løbende i bogform, som gør, at integrationen af disse videoer sammen med videoer, vi kan lave specifikt for virksomheden, kan skabe individuelle uddannelsesforløb, der er tilpasset jeres virksomhed. Det, som I vil få ud af det, det er, at I vil kunne se jer selv som leder på en helt ny måde. At I vil kunne få en langt bedre og anderledes forståelse for organisationen, og at I i langt højere grad vil kunne regne med jeres medarbejdere, deres passion, deres respekt og deres nøgternhed.